Jamen, glædelig, glædelig påske. Jeg synes, det er en fantastisk dag at være samlet som kirke på. Det er jo en dejlig dag at tilbede Gud på. Og et fantastisk budskab, vi jo også skal være samlet om. Det her, det er essensen af evangeliet, det der sker i dag. Det vi fejrer. Det er alt afgørende. Det er skelsættende. Og jeg vil bare også sige, at hvis du sidder her i dag og er faktisk ikke helt har ikke helt besluttet dig, om du tror på Gud, at der er en Gud, eller måske du er bare lidt uafklaret i forhold til, hvad du lige tror på eller ikke tror på, så håber jeg, at du vil føle dig rigtig godt tilpas her i vores kirke. Jeg håber, du vil føle, at der er plads til dig. Og uanset om du helt tror på Gud eller ej, så håber jeg, at du i dag vil mærke en kærlighedserklæring fra ham til dig. Det er det, vi fejrer i dag. Det var, at han kom til jorden, fordi han bare elsker os. Og det tror jeg godt, man kan mærke, selvom man ikke helt tror på ham. Nå, og man kan jo også tage på alfa og stille alle sine spørgsmål. Det er en rigtig god ting, og man kan tage sine venner med. Det bliver rigtig godt. Men tilbage til påskemorgen. Opstandelsesdagen. Jeg tror virkelig, at hvis påskemorgen ikke var sket, hvis historien havde sluttet langfredag, så kunne vi nok lige så godt dreje nøglen om på rigtig mange af vores kirker, eller måske bare alle kirker her i landet. Vi kunne stadig godt være en forening, der hjalp trængte og syge folk, og vi kunne trøste hinanden, når livet var hårdt. Men jeg tror bare, at vi vil mangle en helt afgørende ting. Vi vil mangle opstandelseskraften. Vi vil mangle håbet. Jesus, han gik i døden for os. Han overvandt det onde. Han overvandt alt. Der er ikke det, som Gud, som Jesus ikke er herover. Og det synes jeg er noget, jeg ikke får tænkt nok over i min hverdag. Vi er ikke bundet af vores synd. Vi er ikke bundet af vores mangler og vores komme til kort. Jesus, han kom til os. Han købte os fri. Og vi er nu hans. Jeg synes, det har været helt fantastisk. Og også her i forberedelsen til i dag, der kan man jo ikke blive andet end helt begejstret, når man sidder og tænker over alt det her. Og jeg kan også se, at der er masser af udråbstegn i mine noter. Så jeg er nok blevet en slags begejstret, som Flemming kalder det. Men vi skal jo selvfølgelig læse fra Bibelen i dag. Og vi skal læse et lidt langt stykke sammen fra Markus evangeliet. Så sæt dig tilbage. Lad dig rive med af historien. Du kan også følge med heroppe. Og vi kommer ind i historien, hvor Jesus han hænger på korset på Golgata på den dag, vi kalder langfredag. Yes. Og det er fra Markus evangeliet 15:33, vi starter. Ved 12-tiden blev der mørkt over hele landet, og mørket varede til klokken 3. Klokken 3 råbte Jesus højt, Eloi, Eloi, lema sabachthani. Det betyder, min Gud, hvorfor har du forladt mig? Soldaterne, som stod vagt, forstod ikke, hvad han sagde, men nogen mente, han kaldte på Elias. En af dem løb hen og hældte billig sur vin på en svamp. Derefter anbragte han den på en stang og rakte den op til Jesus, for at han kunne drikke. Lad os vente og se, sagde han. Måske kommer Elias og tager ham ned. Da udstødte Jesus et højt råb og udåndede. I det samme øjeblik blev forhænget foran indgangen til det allerhelligste rum i templet flænget i to dele fra øverst til nederst. Da den romerske officer, der stod ved siden af korset, så alt det, der skete i forbindelse med hans død, udbrød han. Den mand var virkelig en gudesøn. Nogle kvinder stod på afstand og jagtog det hele. Blandt dem var Maria Magdalene, Salome og den Maria, som var mor til Jakob den Lille og Joses. De havde fulgt Jesus og sørget for mad til ham, da han gik rundt i Galilea. Desuden var der en del andre kvinder fra Galilea, som var fulgt med til Jerusalem. Alt det skete om fredagen,
dagen før sabbaten. Sent om eftermiddagen tog Josef fra Arimathæa mod til sig, opsøgte Pilatus og bad om at få Jesu lig udleveret. Og så er der lige, har jeg lige sprunget noget over, men der hører vi, hvordan at Josef, som ikke er Jesu far, men en anden Josef, han køber ligklæder til Jesus og får lagt Jesus ind i en gravhule, der er hugget ind i en klippe. Og Maria Magdalene og Jakobs mor Maria stod og så, hvor Jesus blev lagt. Og det her er altså stadig langfredag, og nu kommer påskemorgen. Næste dags aften, da sabbaten var forbi, købte Maria Magdalene og Salome og Maria Jakobs mor luktende salver til at salve den døde mand. Tidligt søndag morgen, mens solen var ved at stå op, gik de ud til gravhulen. Hvem må vi kan få til at rulle den store sten væk fra indgangen, sagde de til hinanden, for stenen var meget tung. Men da de nåede frem, så de, at stenen allerede var rullet væk. Graven var åben. De gik indenfor og så en engel i skikkelse af en ung mand sidde i højre side af gravhulen. Han var iført en lang, hvid klædning. Da kvinderne så englen, blev de forskrækket, men han sagde til dem, vær ikke bange. Er det ikke Jesus af Nazaret, den korsfæstede, I leder efter? Han er ikke her. Han er genopstået. Se selv, det var her, han blev lagt. Men gå nu hen og sig til Peter og de andre disciple. Jesus tager til Galilea for at mødes med jer der, sådan som han har sagt jer. Så snart kvinderne var kommet ud af gravhulen, gav de sig til at løbe alt, hvad de kunne. De var ude af sig selv og rystede af sindsbevægelse. Jeg synes, det her er nogle dejlige, afgørende og vigtige vers. Og jeg har gået længe og tænkt over, hvad det var, jeg skulle dele med jer her på påskemorgen. Og det, som jeg har kunne mærke, at Gud han blev ved med at henlede min opmærksomhed til, var det med, at graven var tom. At påskemorgen, der er graven tom. Det, der var dødt, det er blevet til liv igen. Det, som vi havde håbet på, det, som vi havde elsket, det, som vi har levet for, det døde om fredagen, og det var en lang lørdag. Men i dag, der opdager vi, ligesom kvinderne ved graven, der kommer ud og ser, at den sten, som de var i gang med at prøve at få rullet væk, den var væk. De opdager, at der er håb, at der er liv, at ham, som de troede var Messias og verdens frelser, ham, som de havde sat deres lid til, at han ikke bare døde på et kors. Det var ikke slutningen på deres vandring. Det var ikke slutningen på deres historie sammen. Men han brød dødens magt. Han kom tilbage til livet. Og han sejrede over døden. Halleluja. Hurra. Man må gerne gemme begejstringen, til man kommer hjem om påskebordet. Så kan man råbe lidt der. Men jeg tror alle sammen, at vi har nogle ting, som vi går rundt og bærer rundt på. Ting, der har såret os. Mennesker, der har skuffet os. Måske har du nogle traumer, eller bare nogle virkelig hårde minder, som bliver ved med at spøge i dit liv. Måske har du mistet nogen, som du har elsket, og du går og kæmper med sorgen. Måske har du engang drøm og nogle forhåbninger, som nu er blevet ødelagt, og det tab, det går og tynger dig. Hvad end det kan være, som du går og slipper rundt på, så kan det tage, hvad end det er, så kan det tage vores håb for fremtiden fra os. Det kan gøre det svært for os at løfte hovedet og se på fremtiden, se på vores omstændigheder med håb, med taknemmelighed. Og jeg tror, at disciplerne og kvinderne ved graven havde det sådan her. De havde jo troet og håbet, at Jesus han var deres redning. De havde jo efterladt alt. De havde vandret efter ham i flere år. Han var deres Gud, og han var deres konge. Det var ham her, de havde sat hele butikken på. Og så døde han bare. Alle de forhåbninger, og alle de drømme, og alle de gode oplevelser, de blev lige pludselig til sådan hule minder om noget, der var engang, men som ikke er mere.
Og jeg tror, det har været en meget lang fredag og lørdag. Da det gik op for dem, at Jesus faktisk døde. Han reddede ikke sig selv i sidste øjeblik fra korset. Han døde faktisk. Jeg vil bare lige forestille mig, hvor meget man har tænkt, ah nej, nej, nej. Lige til sidst skal Jesus nok hoppe ned fra det kors og vise, hvem det er, der er konge her. Men han døde. Det må have været forvirrende og fortvivlende og håbløst. Og jeg tror bare, vi alle sammen kan opleve den her håbløshed eller magtesløshed i forskellige grader. Det har jeg i hvert fald selv oplevet, og jeg tror også, at du kan genkende de her følelser for nogle områder eller nogle situationer i dit eget liv. Situationer, hvor du ikke kan se en god udvej, eller en redning, eller en løsning. Områder i dit liv, hvor du bliver ved med at komme til kort, og du kan bare ikke redde dig selv. Og denne påskedag er der godt nyt til os. Heldigvis, eller så lidt deprimerende snak. Det er i dag, vi fejrer håbet. Vi fejrer, at livet faktisk vandt over døden. At livet faktisk vandt over døden. At lyset vandt over mørket. At fortvivlelsen blev til håb. Og at sorgen blev til glæde. Og det kan så nemt komme til at lyde som en kliché. Som noget, vi bare siger til hinanden, når tingene er lidt hårde. Som sådan en kristen form for trøstning, om man vil. Men her i kirken, der tror vi virkelig på, at Jesus, han vandt over døden. Vi tror på, at han kom til jorden i kærlighed til dig, til mig. Han kom for at være sammen med os. Og han kom for at gøre op med døden, synden og håbløsheden. Og det vi skal gøre er at tro på håbet. At kaste vores magtesløshed over på ham. For i vores magtesløshed, der er han stærk, står der i Korinterbrevet. Midt i alt det, vi ikke forstår, og midt i al vores forvirring og fortvivlelse, der er han. Der er Jesus med os. Og i min forberedelse til i dag, der kommer jeg til at tænke på en lidt pussy, om man vil, historie. Eller en oplevelse, jeg havde for cirka 3 år siden, som jeg vil dele med jer. Jeg var på en retræte, som er, retræte er en weekend eller 3-4 dage, hvor man er stille og bruger tid på Gud. Det var jeg oppe i Kokkedal, og der gik jeg en lang tur langs stranden. Det dejlige Nordsjælland, det kan vi jo godt lide. Og jeg fandt, ja, der var nogen fra Helsingør. Men jeg gik der på stranden og fandt en masse virkelig flotte sten. Og jeg er ikke stensamler, altså jeg går ikke op i sten på nogen måde. Men jeg synes bare, at de her var virkelig flotte, og de skulle med hjem. Så jeg gik der og havde et par timer fået samlet nogle sten, gik med dem i hånden og havde ikke nogen lommer. Og da jeg så på vej tilbage til det her retrætested, så kommer der bare en rigtig sød hund lovrende imod mig. Og man kan indsætte en kat i det her billede, hvis man er ved at tage katte. Det kan man lige gøre med fordel. Det styrer I selv. For mig var det en hund. Den kommer lovrende imod mig. Og jeg kan bare huske, at jeg faktisk ikke helt vidste, hvad jeg skulle gøre. Jeg elsker hunde. Og jeg havde bare sådan lyst til at klappe den og give den et godt kram. Og sige, åh, hvem er en god dreng, hvem er en god dreng. Og alle de der ting, man siger til en hund. Men jeg ville jo ikke miste min sten. Og det var sådan lidt en syret oplevelse, for jeg så lidt mig selv sådan udefra. Eller sådan lidt ud af kroppen oplevelse, hvor jeg stod der sådan, den søde hund eller stenene. Og det endte jo, altså naturligvis endte jo med, at jeg opdagede, hvor ubrugelige de her sten var, og hvor ligeglad jeg jo egentlig var med dem. Så jeg smed dem væk, og gav hunden en krammer, og blev helt glad ind i sjælen, som man kun bliver, når man klapper en nuttet hund. Ja. Det er et meget spændende liv, jeg lever mig. men det er jo lidt en, det er jo lidt en banal historie, men den satte sig på en eller anden måde fast i mig.
Og Gud talte meget tydeligt til mig gennem den her oplevelse om nogle specifikke ting, som jeg havde brug for at give slip på, og havde brug for at overgive til Gud, for at kunne modtage de velsignelser, og hvad end han havde for mig fremadrettet. Gud, han brugte virkelig den her oplevelse, sådan en fuldstændig ligegyldig halvandet minut på en strand. Gud brugte den her oplevelse til at pointere over for mig, at hvis jeg, eller hvis du, bliver ved med at holde fast i hårde oplevelser, sorgen over bræste drømme, skuffelser, indignation over andre menneskers handlinger, hvad end det kan være, så vil det blokere for det, som Gud har til dig og til mig. Både som enkeltpersoner, som familie, som kirke. Du må kunne give slip på noget. Du må kunne give slip for at kunne strække dig efter fremtiden og efter alt det, som Gud har til dig. Alle de gode planer, han har for dig. Du må give slip på graven. Jesus, han gik ud af den. Han sejrede over graven. Og som englene sagde, han er ikke længere her. Og vi er døde med Kristus, og han kender vores smerte, og han kender livets hårdhed. Men vi skal også stå op med Kristus. Vi skal stå op til et nyt liv denne påskemorgen. Vi skal stå op med den sejr, som han har vundet for os. Og vi snakker lidt i Vineyard om det her. Hvis I har været her et stykke tid, så har I nok hørt om noget, vi kalder the now and the not yet, eller allerede ikke nu. Men det er sådan, vi ser på Jesus sejr over det onde, at sejren er i hus. Det fejrer vi i dag, men vi ser den ikke. Vi ser den ikke fuldt ud endnu. Vi ser den nogle gange, vi ser den, når folk bliver helbredt, når kærlighed visker bitterhed ud, når mennesker tilgiver hinanden, og når fred vinder over ufred. Der ser vi noget af den her sejr. Der ser vi, at Jesus vandt over mørket. Men vi ser også ondskab, og vi ser også død og uretfærdighed. Alt muligt andet dårligt. Men vores håb, det vi tror på, det er, at når Jesus kommer igen, så skal vi se sejren. Så er sejren ikke blot i hus, men den bliver synlig over det hele. Over det hele. Der er ikke mere ondskab, ikke flere tårer, ikke mere død. Det bliver fantastisk. Og i dag til påske, der fejrer vi med viden om, at der stadig er sygdom og død omkring os. Det ser vi jo, det oplever vi jo på egen krop og på dem vi, vores familie og vores venner. Men vi fejrer, at Jesus har sejret. At han er herre over det hele, og døden skal ikke vinde. Så det er en glædens dag i dag. Vi fejrer håbet, at Jesus, han er større end alle dine udfordringer, dine afhængigheder, din bitterhed eller din sygdom. Hvad end du står i, Jesus, han er større. Og han kalder os til at lægge vores kampe ved korset hos ham langfredag og leve i hans opstandelseskraft den her påskemorgen. At vi dør med Kristus, og at vi står op og kigger fremad og kigger op og ser, at der er håb. At Jesus har sejret. Og hvad er det, som du skal give slip på denne her påske? Hvad skal du lægge ved korset? Overgive til Jesus? Hvad skal du lade hans liv og hans kraft fylde på ny? Hvad er det, som du holder fast på, som du har brug for at slippe? Det skal vi bede for om lidt. Så kan du lige tænke over. Men de gode nyheder den her påskemorgen, den har altså en betydning. Det har en praktisk implikation, tak alle sammen. Har en praktisk implikation i dit og mit liv. Effekt, kunne man også bare sige, måske. Nå,
Anyway. Det betyder jo noget for os. Det er ikke bare noget, vi sådan siger, og så råber vi det, og så bliver det påske, hurra, og hjem til påskebord. Det er også dejligt. Men vi fejrer jo, at Jesus ønsker at sætte os fri. At sætte dig fri fra alle de små måder i hverdagen, hvor du dør langsomt. Dårlige vaner, misbrug, sårende kommentarer, bitterhed og usikkerhed. Hele bunken. At blive udsat for had eller blive nedgjort. Alt, der bare dræber noget inde i dig. Hvad end det kan være, der gør det svært at leve, så døde Jesus for det. Han brød båndet, og han ønsker at give os liv i overflod. Og en dag kommer foråret, og der vil også en dag her. Det venter vi også på. Men også i symbolsk eller overført betydning. En dag, så skal lyset endelig helt udslette mørket. Det er vores håb. Det er det, der gør, at når vi trøster hinanden med ordene, at Jesus har sejret. Han elsker dig. Han overvandt alt det onde. Når vi trøster hinanden med det, så er det ikke bare hule klichéer. Det er det, vi tror på. Vi tror jo på, at han er herre over hvad end vi står i. At han er større. Så, min hilsen til dig i dag på denne smukke, lidt overskyet, grå, men flotte påskemorgen, er ligesom englen sagde til Jesu venner, da de kom og ledte efter ham. Frygt ikke, og led ikke længere efter den levende blandt de døde, for Kristus, han er opstanden. Han er din frelser, han var død, men han blev levende igen. Han overvandt døden, og i ham er vores håb. Han er vores håb. Uanset hvad vi står i, så må han være vores håb. Så den her påskeuge, det vi fejrer afslutningen toppen af i dag, er, at vi dør med Kristus langfredag. Vi lægger alt det ned, som vi synes er svært og hårdt, forvirrende, ting vi ikke forstår, det lægger vi ved korset. Vi lægger det i graven. Og påskemorgen i dag, der fejrer vi, at vi er opstået til nyt liv med ham. At Jesus sejrede over alt. Og derfor kan vi have håb for i morgen. Derfor kan vi have håb for hvad end af udfordrende ting, vi nogle gange står i. Der er håb. Lad os rejse os op og bede sammen.